Hey, mit navn er Paul DC. Du kigger på Run for Covers julekalender, hvor jeg hver dag anbefaler en vinyl fra vores webshop, runforcover.dk. Det lille benspænd i den her sammenhæng, det er, jeg ved ikke, hvad for en vinyl jeg skal anbefale. Jeg ved ikke, om jeg har noget intelligent at sige om den. Det vil vise sig. Jeg har en mystery box stående her, som jeg stikker hånden ned i, og så ser vi, hvad der er blevet sendt til mig. Så lad os se, hvad dagen til overraskelse er. Okay, der var heldigt. Det er i hvert fald en plade, jeg ved en lille smule om. NWA, Straight Outta Compton. Hvor fanden skal jeg starte? Verdens farligste gruppe er de blevet kaldt. Den her gruppen, der opfandt gangster rap, kan man jo sige. Dr. Dre, Eazy-E, Ice Cube, DJ Yella. Og så var det vist det. Er jeg forvirret? Okay, fuck det. Vi håber, at jeg ikke har sagt et eller andet dumt og glemt et eller andet. Altså, hvis man ikke har set filmen Straight Outta Compton i biografen eller på DVD, eller hvad fanden man har, så skal man da starte med at gøre det. Så kan man se hele den her historie om NWA. Det er jo anset for at være en af de største hip-hop-klassikere overhovedet. I hvert fald især fra sen 80'erne, ikke? Og så kan man sige, at det startede jo karrieren for Dr. Dre, den måske vigtigste mand i hip-hop nogensinde. Startede karrieren for Ice Cube, som stadigvæk laver plader og laver alle mulige ballade. Og fantastiske afdøde Eazy-E, som også nåede at velsigne os med et par rigtig sindssyge ting, inden han desværre døde. Det her er Hip Hop Heroes Back to Black versionen, det vil sige, at den er på 180 gram, den enkelte vinyl. Den er inklusiv MP3 download af denne fantastiske plade. Hvis jeg nu skal anbefale et track herfra, det er jo svært, der er simpelthen så meget. Express Yourself, skal vi ikke sige, at I kender den. Ellers så er det også en dejlig sang, men jeg vil gerne anbefale titlen Straight Outta Compton. Fantastisk track. Det var dagens anbefaling. 199, 95. Pas på jer selv derude. Ha' det godt. Hej.